Hos IT-huset er vi mere end bare IT. Vi er en nærværende, stabil og innovativ IT-virksomhed med fokus på bæredygtighed. Vi tilbyder altid IT-support med en personlig tilgang. Vores kunder får tilknyttet en fast konsulent, der kender jeres virksomhed og altid gør sit ypperste for at levere skræddersyet og kompetent service. Derudover står vores dedikerede supportteam klar til hurtigt at løse generelle IT-problemer, så jeres medarbejdere hurtigt kan komme videre. Når det gælder cloud-løsninger og Microsoft 365, er IT-huset jeres stærke partner med stor erfaring og forståelse for jeres behov. Vi har et stærkt fokus på IT-sikkerhed og giver jer rådgivning og sparring, så jeres virksomhed er bedst muligt beskyttet. Vi bygger jeres digitale setup, så det afspejler nutidens muligheder og sikrer, at I altid er på forkant med udviklingen. IT-huset er ikke bare IT. Vi er en partner, der hjælper jer med at skabe en bæredygtig, sikker og fremtidssikret digital løsning. Altid med jer i centrum. IT-huset. Innovative løsninger med nærvær og bæredygtighed.